Hej, og velkommen til Thea og Ida tester mikroskoper. Og hvordan man skal behandle dem. Retfærdigt. Før vi går i gang med noget som helst, skal vi huske at vaske vores hænder. Og det har vi allerede gjort. Og så skal vi også huske, at vi skal have vores hår sat op, så det ikke rører nogen af de mikroorganismer eller andet, vi vil prøve at inspektere. Og det er altså også vigtigt med en kittel. For hvis der er noget, der er sådan er farligt, så kommer det ikke på ens eget tøj, men på kitlen. Og så skal man ikke have ødelagt sit tøj. Præcis. Så har vi vores hår sat op, og så kan jeg til jer lige vise, hvordan man opererer sådan et her mikroskop. Hvad starter du med at gøre til? Altså, jeg vil starte med at tænde det, ikke? En vigtig forholdsregel, når man tænder sådan et mikroskop, er, at man finder den stikkontakt, der er tættest på. For hvis det går igennem lokalet, for eksempel, så kan man let falde over det og rive mikroskopet ned, så det går i stykker. Og mikroskop koster altså rigtig mange penge, så derfor skal man behandle det meget forsigtigt og ordentligt. Jeg har nu fundet et stik, der er meget tæt på mig, så jeg sætter den lige ind. Og så er der en lille on-off-knap her bagpå. Ja. Sådan on. Så lyser den nemlig. Det kan I se her. Så er der nogle forskellige settings på et mikroskop. Men det vil vi lige komme ind på, fordi nu vil vi vise jer, hvordan man rent faktisk bruger det. Hvad er det, man starter med at gøre til jer? Jo, man starter med at tage vores aflejringglas, som man skal bruge til at lave præparatet. Så sætter vi nogle af vores mikroorganismer på. Vi har nogle mikroorganismer, og vi ved ikke endnu, om de er giftige eller helt ufarlige, så vi er meget forsigtige med dem. Og når vi vil putte det på vores lille aflejringglas, nu skal man ikke gøre det i luften, altid lægge det forsigtigt på bordet. Okay. Så tager man den her prøvepind og åbner lige så forsigtigt her i vores mikroorganisme og får en lille snært af det på. Og det placerer vi så på vores aflange glasplade. Og sørg for at lukke vores mikroorganisme til igen. Omhyggeligt, så der ikke kommer noget af det ud. Så har vi de her små kvadratiske glasplader, som vi putter oven på det mikroorganismiske materiale, oven på den lange glasplade. Og det gør simpelthen, at vi beskytter mikroskopets linser, for ikke at få nogle mikroorganismer eller andre ulækre ting på. Ja, fordi ellers kan det flyde ud over sådan hele vores lange rektangelplade, og det kan så komme ned i mikroskopet og ødelægge det fuldstændig. Specielt hvis man arbejder med et vådt materiale. Thea, vil du nu vise mig, hvordan jeg putter den her lange plade ind i mikroskopet? Ja, det vil jeg meget gerne. Som I kan se her, har vi et glas. Det ligger vi her på bordet. Så har vi her vores mikroorganisme. Og da vi ikke ved, om det er farligt eller ufarligt endnu, er vi rigtig forsigtige, når vi åbner det. Og putter en lille snart af det her på den her podepind. Så putter vi det der på podepind her på glaspladen. Og tilføjer det her lille stykke ekstra glas ovenpå. Ja. Godt. Nu kan jeg se her, at fordi vi har de her tre settings på vores mikroskop. En linse, der zoomer 4 gange ind, en linse, der zoomer 10 gange ind, og en linse, der zoomer 40 gange ind. De har alle sammen forskellige længder. Så når man skal sætte præparat ind, skal man altså sørge for at finde den setting, hvor der enten er den korteste linse på, eller slet ikke nogen linse. Fælles ødelægger vi linsen, hvis den rører. Og det koster mange penge, og det gider vi ikke gav med. Så åbner vi lige så forsigtigt på den her lille vipper. Sætter vores præparat ind. Og så justerer vi her, så vores præparat altså sidder i midten af linsen. Nu skal vi så, vi starter så med at zoome 4 gange ind. Så kigger vi her i vores mikroskop. Kan se dyt? Fordi den ikke er tændt. Hov, vi tænder den først. Så finder vi altså fokus ved at justere på først den grove, og så den lidt mere fine for at finde fokus. Så kan man så gå videre til at zoome 10 gange ind. Finde fokus først med den grove, og så med lidt finere. Og placering her. Og placere, hvis man fx vil se flere forskellige sider af vores præparat. Og så kan man sige zoome 40 gange ind. Man drejer altså her ovenpå. Og sidst også finde fokus på den grove
og på lidt mere fine. Hvis du nu for eksempel gerne vil flytte mit mikroskop et andet sted hen, til et andet bord, hvad skal jeg så gøre, Ida? Det første, du gør, det er, at du slukker for dit mikroskop og hiver stikket ud, så vi ikke falder over det. Så fjerner du her din glasplade med dit materiale på. Det gør du med dit præparat. Det gør du ved at åbne på den her tang og fjerne det lige så forsigtigt og lægge det et sikkert sted hen, som vi vil forklare om efter. Så tager du det her rigtig forsigtigt og holder i her i den lange arm, så det ikke går i stykker. Og tager lige en hånd nedenunder, så vi rigtig har en god balance. Og så kan du altså flytte det hen lige hvor du vil. Det er nemlig rigtigt, Ida. Men når jeg så er færdig med sådan her præparat, hvad skal jeg så gøre med det? For det første, lige nu ved vi ikke, hvilket en slags materiale, der er på vores her præparat. Vi ved ikke, om det er helt, altså, om vi ved ikke, om det er farligt, eller det er totalt ugiftigt. Så hvis det var ugiftigt, hvad skulle man så gøre til? Jo, hvis det var ugiftigt, så kunne man altså bare nøjes med at lægge det ned til, bare skylde det lidt, ja. Og lægge det ned til de andre glasplader, så det er klart at genbruge igen. Men hvis man nu vidste, at det var lidt farligt, så skulle man altså gøre noget fuldstændig andet. Så har jeres lager sørget for, at der står en lille affaldsband, hvor I kan putte jeres præparat ned i sammen med mikroorganismerne. Og så vil jeres lager sørge for, at det kommer hen et sikkert sted, og det bliver autoklaveret. Præcis. Og det dræber simpelthen alle de her farlige mikroorganismer. Fordi det er varmet op til meget høj temperatur. Nemlig, og så skal det lige stå der lidt til. Ja. Så det er sådan, at man bruger et mikroskop. Håber, jeg lærte noget. Og det gjorde vi. Håber. Hej. Og det her, det er så den her affaldsspand, som jeres lærer vil sørge for, at I har fået. Og så putter I simpelthen bare præparatet hernede i. Og så står jeres lærer for resten. Og måske også lige lugte til. Lugte? Lugte til. Nå.